Hej Michael. Når du skal ind og registrere studieaktivitet på Net Engelsk A, så går du selvfølgelig ind og finder rummet i alle rum, eller hvis du har det som favorit, gør du det. Så har vi den der. Her der har vi et link, der hedder registrering og afleveringer, kun for lærere. Trykker du på det, kommer du ind her. Det er det hold, du har med at gøre. Rediger fil. Og lukker der et Excel-ark op. Og så skriver du for eksempel her uden for Julia et total. Og det er så registreret. Og så går du simpelthen ind og lukker fuldstændig som du plejer. Gem ændringer. Overskriv. OK. Filen bliver overført. Yes. Sådan foregår det nu.